Listen er sat op i en helt tilfældig rækkefølge, men jeg synes, vi skal starte med Mikkels blok. Hans ven er... Ja, som man kan se, at den lille venlige skabning meget desperat efter at finde sig nogle venner i den såkaldte omverden. Ej, jeg tager pis på dig, Mikkel. Jeg elsker at følge med i dine madpakke-videoer. Hej alle sammen. Velkommen til min dagens madpakke. I vil gerne se, hvad jeg har med i dag. Det er... frikadeller og salat. Ja, som man egentlig kan se, er der meget videnskab at tage fra den lille vidunder. Nu har jeg været ekstra sød, Mikkel, så nu har du bare vel mig som dagens ven og ikke en pige igen, for det er fandme sexanisme, eller hvad fanden det nu hedder. Som man også kan se, er det her en meget ung fyr, og ikke fordi jeg har noget imod det, altså tværtimod. Men det bekymrer mig bare lidt, hvordan man kan blive kendt på at lave film om madpakker og dagens ven, eller Mikkels show, eller hvad fanden det nu er, han laver, altså... Det giver mig bare nogle tanker i hovedet, altså du ved. Men altså okay, han er 11 år, og jeg er sikker på, at 11-11-årige børn i hele verden ser det her og tænker, hold kæft, det er fandme det bedste show i hele verden. Og jeg håber fandme, at den flok børn sidder og hygger sig foran et bål med deres lille iPhone der, og sådan en skumfidus på en pind, og bare tænker, yes sir, jeg lever livet, mand. Mikkel er fandme kongen i deres liv, mand. Og sådan skal det være. Og lige at tænke på, hvor sørgeligt deres liv kunne være, hvor sørgeligt mit liv kunne være, hvis de havde taget Mikkels blog ned. Hvem kan jeg lave show af? Hvem kan vi alle sammen sidde og bundre? Men som sagt, jeg er glad for, at han kan fortsætte med at gøre det, han lever for. Så det. Næste blogger. Daniel Ishøj. Her er bare en blogger, jeg bare ikke kan sige noget forkert om eller noget grimt om, fordi han er bare en udmærket og dedikeret blogger. Ej, jeg joker igen. Ved du hvad, Daniel? Du er fucking awesome. Det er det, du er. Der, hvor jeg og sikkert de fleste får respekten for Daniel, det er, hvor god han er til at stå frem i sin omgangskreds og virkelig fortælle, hvad han synes om i verden. Og her er jeg, ikke også? Hvis du kan lide mig, fantastisk. Hvis du hader mig, okay, ved du hvad? Tag den her dildo, og så stik den så langt op i endetarmen, ikke? Og indtil du dør, fordi jeg giver ikke en fuck, hvad du synes om mig. Hvis du synes, jeg er grim, hvis du synes, jeg er det ene, så fuck you. Det er bare sådan, man skal være i den her branche, fordi i sidste ende, hvis du står op for dig selv, så vil de rigtige folk følge dig. Jeg ville også ønske, jeg kunne være ligesom Daniel og bare stå frem for sig selv, men altså, jeg er bare stille og plat, og så er den ikke længere. Men det er også derfor, jeg ser Daniels blog, fordi han giver mig virkelig troen på, at jeg er noget. Næste blogger. Fie Lauesen. Her er der igen en person, som jeg virkelig har meget respekt for. Jeg havde også selv en depression på et tidspunkt, og det er virkelig bare noget lort, altså. Men ligesom så mange andre velfungerende homo sapiens, så kæmpede jeg mig ud af det, og nu er jeg bare tip-top. Det er faktisk sådan med mennesker, at hvis en person føler sig virkelig presset og virkelig nede, så bringer vi det bedste ud af os selv, og så tænker vi bare, I'm the man. I can do this. Altså, hvis det selvfølgelig giver mening, men altså, som sagt, jeg er plat. Altså. Det eneste kritik, jeg nok kunne give Fie, det er... Hvis der er mobbeoffer, der sådan følger hende og ser op til hende, så vil de nok foretrække at se noget andet end hende. Bare post billeder af hendes nye lier og nye sko og kjole og mascara. Mascara sidder ikke i håret, jeg sidder her. Mascara og hvad man nu stopper i håret de her dage. Jeg er virkelig plat. Mamma, jeg vil også have sådan en som Fie. Må jeg ikke få to? Men det er okay, Fie. Jeg har slet ikke noget imod den kjole der, fordi du ser fandme godt ud i den, og jeg kan godt sige dig. Folk kalder ikke Milo the Christian for ingenting. Jeg kan ikke engang se det med straight face. Næste blogger. Gustav. Her har vi igen en gut som Daniel Ishøj, der slet ikke er bange for at stå frem i sin omgangskreds og fortælle folk, hvad han egentlig synes om omverdenen. Så high five, mester! Selvom du sikkert ikke ser den her video, så bare lad mig hænge. Men jeg spekulerer ofte på al den selvsikkerhed, han har, al den energi, han har. Hvor er det, han får den fra? Får han det fra Gud, eller hvad? Altså ikke fordi jeg tror, han er sendt fra himlen, men altså hvis du har set hans videoer, så vil du bare se, hvor mange gange han egentlig siger, oh my god. Man burde seriøst tro, han var religiøs. Oh my god. Oh my god. Oh my fucking god. Oh my god. Oh my god. Oh my Jesus Christ. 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 Fucking Jesus Christ. Oh my god. Jesus Christ. Fucking Jesus Christ. Oh my Jesus Christ. Oh my Jesus Christ. Oh my god. Oh my Jesus Christ. Oh my Jesus Christ. Oh my Jesus Christ. Oh my Jesus Christ. Oh my god. Oh my god. Oh my Jesus Christ. My Jesus Christ. Oh my Jesus Christ. Oh my Jesus Christ. Oh my god. Næste blogger. Maga maga maga. Maga maga maga. Som den sidste blogger jeg vil snakke om i dag, har vi selveste prinsen af Almighty Jesus Christ. Oh my fucking god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my Jesus Christ. Oh my god. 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 Oh my fucking god. Oh my god. Oh my god. Oh my fucking god. Oh my god. Oh my god. Oh my Jesus Christ. Oh my Jesus Christ. Oh my Jesus Christ. Oh my god. Oh my Jesus Christ. Oh my
fucking god. Igen, er der en sammenligning her? Altså, er Gustav og Maka religiøse? Altså, det kan godt være, jeg tager fejl, fordi jeg er fandme dum 90% af gangene. Men udover det, så er Maka en meget flittig blogger. Altså, jeg vil nok gætte på, at 90% af gangene, så blogger han om et eller andet hate, han har fået. Eller hvad han principielt bare hader ved verden, altså. Men det er også cool nok, bro, altså. For fanden, hvis en skorpion har bidt dig, ikke? Og så luk det ud, man. Fortæl hele verden det, selvom jeg tvivler på, at der egentlig er skorpioner i Danmark. Med mindre jeg har gået glip af et eller andet helt vildt, siden jeg flyttede til England. Altså, hvis Danmark er ved at blive invaderet af skorpioner og løver, eller hvad fanden man ellers kunne tænke over. Ja, så føler jeg mig egentlig meget sikker i England. Men man skal altså passe på med, hvor meget fred man egentlig lukker ud i internettet, fordi der er fandme mange trolls derude, der er fandme mange haters derude, der er fandme mange bedstemødre derude, der er fandme mange tosser som mig, der bare ser det sjove i ting og bare laver pis med det. Nå, men det var egentlig det, jeg havde til den her omgang. Det var faktisk allerførste gang. Den allerførste gang. Det var første gang, jeg lavede en dansk video, fordi jeg holder mig egentlig til engelsk for at være lidt mere international. Men også fordi, at engelsk lyder meget sej, og det ved jeg også godt derude. Lad være med at lyve til mig. Altså, det er slet ikke fordi, det lyder swag eller noget. Det lyder bare cool, altså. Seriøst, hvis du mødte en gut ude på vejen, ikke, og der bare stod sådan her: "In some countries, slavery is perfectly acceptable." Vil du så ikke tro, den gut der, jeg sværger, du havde sikkert fyret en krone lige ansigtet på ham. Men tak ellers, fordi du så den her video. Jeg er sikker på, at når jeg tjekker mine statistikker, så er de fleste folk nok bare gået ud efter en 5 sekunder. Men hvis du så her til, så er du fucking awesome. Og hvis jeg møder dig, eller hvis du møder mig, så går jeg seriøst på knæ for dig, og så tilbeder jeg dig, og så siger jeg: "Oh my god!" Men altså, hvis du kunne lide videoen, så har YouTube lavet sådan en lille knap nede i hjørnet, hvor der står subscribe, ikke? De har været rigtig flinke og installeret den for mig, så hvis I har tid, så brug lige fingeren og gå ned og klik på den der. Brug lige fingeren, det lyder fandme først. Hvis du lige klikker på den knap der, så vil jeg fandme være glad. Og indtil næste gang, så vil I fandme bare have det godt, og hvis I også kunne like videoen, så er jeg fandme også glad. Altså ikke fordi jeg er en like-hunter eller noget, men altså, det kunne bare være, du ved, dejligt, ikke? Jeg bliver fandme så glad, når folk kan lide mig, ikke? Og jeg føler mig fandme så alene i det her hjørne her. Altså, det er bare mig og det ansigt der og de der fugle der. Altså, jeg er bare alene og... Shit, jeg har fandme lige opdaget her popcorn. With a twirl, my little girl, you light up the whole damn world. You shine like a pearl, your hair so curled, spinning around in a whirl. With the drinks, that biter sings, pass a glass here, I'm getting the wings. She blinks, she thinks, her love sinks, moving fast, a curse jinx. I'm watching my friends, oh, do the ruffle, I've got the awesomeness, so epic, yo, get on with the shuffle. The party school, get based in the town of pool, now jumping off a broken stool, sprinting down to the pool.